Jeg hedder Sasseline. Jeg går på Sydskolen afdeling Asnes, og jeg har lavet en GeoKids maske. Det er flot, Gustav. Det er da ikke endnu. Skal det ikke være meget? Det er også her i midten. Det er fandme meget gode. Ej, det er så stærkt. Ej, der er så godt. Jeg har faktisk min svar. Ja, så er det den her. Det er fisken, der trækker sådan der. Og det er... Nu får vi så. Kan man bort den lande derude? Ja, kan man bort det, hvad der er?